Velkommen til en smuk eftermiddag inde i Minecraft på Matrix-serveren. Og i dag skal vi faktisk forlade det her sted. Så farvel, farvel og farvel. Og vi skal faktisk bevæge os i denne her retning, fordi at Duen og jeg har her på det sidste manglet lidt motivation for vores nuværende sted. Og faktisk også lidt vores snowcastle. Så jeg har besluttet, fordi at jeg er os to er den der egentlig er aktiv i øjeblikket på serveren, at jeg flytter. Og det er en af de ting, jeg blev mest træt af, var faktisk Snow Biome, og at vi ikke rigtig havde et decideret hus, base, halløj, og alting bare var så rodet i kisterne. Så jeg tænkte, at jeg gerne ville lave en underjordisk base. Så jeg gik lidt over af, og forresten, hvis I undrer jer over, hvad det her er, så er det noget til et fremtidigt projekt. Jeg vil ikke helt røbe hvad, men nu må vi se, hvornår det bliver til noget. Det har i hvert fald noget at gøre med farming, så meget kan jeg afsløre. Men i hvert fald, så jeg har gået lidt herover af, og jeg har fundet det her rimeligt over som bjerg. Og så tænkte jeg, at det virker da til at være et godt sted at bygge en base. Så det har jeg tænkt, og jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg ved nu. Jeg kan lige dele de tanker, jeg har tænkt indtil videre. Jeg har tænkt mig, at der skal lave en bro, og det jeg har tænkt mig at lave det ud af, det kommer til at være en firebred bro med to jack-o'-lanterns, altså de her lysende pumpkins. Jeg kan lige vise jer, hvordan designet kommer til at være, hvis du ikke helt følger mig, når jeg beskriver det. Men altså, det kommer til at være noget af det her. Det kan godt være, jeg rykker det lidt. Som så går ind og rammer den her side på det her lille bjerg. Og så kommer der til at være sådan en hule af en art, hvor jeg kommer til at bruge noget hardened clay eller forskelligt andet. Jeg er ikke helt sikker endnu på, hvad jeg vil. Så det finder vi ud af i løbet af den her episode, som ja, kommer til at handle om den her base. Og jeg har sat en lille midlertidig kofarm op her, fordi at det skal jeg da også have. Og her har jeg bare nogle ovne, der er ikke noget i. Kister med de forskellige ting. Ender chest. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil gå i tænkeboks, og mens jeg er det, så tror jeg egentlig bare, at jeg bygger den her bro. Og jeg har testet inde på en creative verden, synes det ser fedt ud, så jeg laver en lille timelapse. Så har jeg færdiggjort min bro, slash walkway, slash hvad du nu end vil kalde det. Og jeg synes selv, det er et mega fedt design. Jeg har ikke set andre bro inden for Matrix, så det er rimelig nice. At jeg lige har fundet ud af, de her to ting, de går fedt sammen. Det er lidt irriterende, at de her jack-o'-lanterns skal have en blok under dem. Så der kommer til at være den her dumme jord-ting. Men det går nok. Og så vidt jeg ved, så tror jeg, det bliver nat nu. Så hvis jeg egentlig bare stiller mig her, og så laver jeg sådan en lille, ja, timelapse af, at det bliver mørkt, og så kan vi se, hvor fedt det ser ud. Så er det blevet helt mørkt. Og så kan vi se hvad, eller grunden til at jeg egentlig valgte at bruge de her jack-o'-lanterns, fordi at ja, der er ingen brug for torches, redstone lamps eller noget som helst, fordi at broen lyser op af sig selv. Jeg tror jeg lige viser den creeper ud. Jeg har ingen pil, fedt. Så må vi bare, og mit svær virker i stykker. Vi bliver lige nødt til at tage den ud, inden den springer det hele i luften.
Så hvor har jeg nogle pile? Ikke der. Der. To af dem, det gør jeg ikke. Gå væk. Det går godt. Gå væk. Okay. Du skal dø. Tak. Men ja, jeg synes det ser virkelig fedt ud med det her lysende. Og lad os da lige få sovet. Og håbe på at monstrene ikke kommer og smadrer os. Det ser det ikke ud til det gjorde. Men jeg får bygget lidt mere på en base, og så vender jeg tilbage lidt senere. Så er vi nætter. Og det jeg egentlig ville vise jer med det, det var at jeg har fået linket portalerne op. Så derinde, hvis vi lige smadrer de her to. Der er den tidligere nether hop ting, som er dun bygget, og jeg tror at min portal kommer til at have en separat vej, som går ind og rammer den der vej. Sådan tror jeg kommer til at gøre det, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så min guldfarm ligger derop, og lige herhenne er portalen, og så kan jeg lige vise jer hvad jeg har fået lavet indtil videre. Og Kovetas er også kommet på siden sidst, og jeg tror faktisk også han recorder. Og det er i dag, det er lækkert. Så jeg har besluttet mig for at lave en ekstra vej. Herinde siden, hvor min netherportal kommer til at være. Og en fed detalje, som jeg synes, det her nether brick, det giver rundt om portalen. Fordi det er også nether, og normalt så er man bare obsidian, men med nether brick, der får man sådan en anden farve. Og ja, jeg synes bare, det ser vildt fedt ud. Jeg har ikke helt nok pumpkins, så jeg burde måske gå over og handle med Mathias, fordi, altså Kovetes, fordi han har en del pumpkins. Så jeg har sat sådan en lille midlertidig pumpkin farm op i hvert fald, og jeg burde også få det på et tidspunkt. Og som I nok har kunne se ude af øjenkrogen, eller det kalder man det ikke, når det er på en skærm, i siden af skærmen på videoen, så har jeg sat det her op, og som den kvikke seer nok allerede har regnet ud, så kommer der til at være en piston dør. Og jeg ved ikke helt hvor, hvad kan man sige, kompakt, det er det ord jeg leder efter. Jeg kan lave det, jeg er jo ikke en redstone ekspert ligesom Saki. Men jeg vil gøre mit bedste for at prøve at se om jeg kan finde det mest kompakte design som overhovedet muligt. Nu må vi se. Og lige en aller sidste ting inden jeg fortsætter med mit byggeri. Det er, at i min ender chest har jeg en ting, jeg synes, I burde se. Da. Hvad kan det betyde? Hvad kan det betyde? Hvad laver han? Hvad gør han? Jo, mine damer og herrer, jeg har tænkt mig uden at love. Nu lover jeg ikke noget, men jeg vil prøve at se, om episode 15 kunne blive en wither fight. Så jeg er småt begyndt at farme farme withers, og jeg havde en del blaze rods, men den havde jeg også med Kovetes for nogle name tags, tror jeg det var, så dem har jeg lidt af nu, og jeg har virkelig brugt mange diamonds, jeg skal ned og have branch mined, eller cave eller et eller andet, og få nogle flere diamonds, tror jeg. Men i hvert fald, så har jeg begyndt at farme lidt wither skeleton, så jeg var faktisk meget heldig, jeg tror kun det gik som omkring den 10. Wither skeleton, jeg nakkede, og så fik jeg et skull. Og så siden har jeg nakket sådan 50 og stadig ikke fået et. Men der tager jeg til en gang imellem. Der er, hvad hedder det, Nether Fortress lige under Nether Hoppen, altså der hvor alle vejene mødes. Så der render jeg lidt rundt, og det har jeg blandt andet gjort en del af i går. Men tilbage til byggeriet, og jeg tror når jeg vender tilbage, så er jeg helt færdig. Er jeg i stand til at lave noget mere kompakt end det her? Det tror jeg ikke. Så det her det er nok det jeg ender med at gå med. Og jeg sagde godt nok at næste gang jeg vender tilbage, der ville jeg være færdig med at bygge det. Men jeg tænkte at det nok ville være nemmest at forklare, fordi jeg forventer at folk gerne vil have en forklaring på hvordan jeg har lavet den her piston dør. Så det der egentlig sker, det er at du skal ramme de her to pressure plates. Det er fedest hvis du rammer dem begge to på samme tid. Du kan også kun ramme en af dem og så åbner en af dørene, så kun. Jeg kunne have lavet det anderledes ved at have brugt string, men det kommer ikke til at se så fedt ud, har jeg testet i en creative verden med det endelige resultat, det jeg kommer til at bygge. Så var pressure plate den bedste løsning. Men det der i bund og grund sker, når det kommer til redstone, det er hvis vi prøver at træde på den, så kan I se at den her redstone torch, den går ud, og den unpower så det her signal, som så ryger op i den her piston block. Og når du så har placeret det på den her måde, jeg kan ikke helt forklare hvorfor,
Eller det kan jeg vel godt. Det har noget at gøre med second power, så vidt jeg ved. Det er noget med, at den direkte power går ind i den her piston. Og så samtidig så power den også den her blok, som så også giver et signal til denne her blok. Så vidt jeg ved. Noget af det i hvert fald. Men i hvert fald, hvis du gør det på den her måde, så bliver begge pistons aktiveret, og det er så præcis det samme herover. Så hvis du er interesseret i at bygge en piston derovre, så skal du bare gøre sådan her. Det er i hvert fald et design. Det kan sikkert godt laves mere kompakt, men det har jeg i hvert fald ikke nok redstone-viden til at gøre. Men tilbage til byggeriet. Så er jeg faktisk blevet færdig med at bygge det, jeg havde planlagt i dag. Jeg havde desværre ikke så meget tid, så jeg er ikke blevet helt færdig med basen. Men jeg har fået lavet sådan en lille nethervej, ikke så forfærdeligt langt væk for den portal der. Men jeg synes bare, det er meget rart egentlig bare at have sin egen vej egentlig. Så kan jeg lave min egen lille hop-agtigt noget med portaler, hvis det nu bliver relevant. Og ja. Men I er sikkert virkelig spændt på at se, hvad jeg har lavet, og jeg må sige, at altså, jeg har flest positive følelser over for, hvad jeg har bygget, men den mangler måske et eller andet. Nu prøver jeg at kigge lidt ned, så jeg ikke røber noget. Er I klar? Jeg har ikke fået fyldt hele den pumpkin vej ud endnu, men det går nok. Er I klar? Mine damer og herrer, gør jeg klar til at se årtiers byggeri. Tada! Det er fronten til min nye base. Og jeg synes, at oppe i toppen er der lidt for meget quartz, hvis det er et tillægsord. Det er det sikkert ikke. Jeg synes toppen, der mangler et eller andet, og jeg ved ikke hvad, så det er derfor, jeg skal bruge jer. Jeg skal bruge jer derude. I skal nemlig, nede under videoen, skal I skrive en kommentar, om hvis I har nogle idéer til et eller andet, jeg kan smide ind for at give det sådan lidt mere pimp op i toppen. Gerne en eller anden farve på hardened clay, måske noget grønt. Jeg ved det ikke. Et eller andet, det er op til jer. Og ellers egentlig bare fortæl mig, om I kan lide det her design. Fordi, altså jeg synes, at det faktisk er ret fedt. Og vi kan lige teste, jeg har fået, altså der er en virkende piston dør med det design, jeg viste tidligere i videoen. Og så kommer man så ind til et eller andet underjordisk, hvor jeg også kommer til at bruge en del kortblokke og sådan lidt. Sådan nogle forskellige andre. Jeg ved ikke ellers, hvad jeg lige kunne lave i denne her episode, fordi at det kræver nok lidt tænkeboks at finde ud af, hvordan jeg vil lave det her. Så det får jeg lavet snarest muligt. Men der var lige en ting til, jeg ville, inden vi slutter denne her episode. Så lad os da lige lave et epic ender pearl cut. Så det, jeg egentlig ville vise, det var faktisk bare, at jeg har udvidet min guldfarm en del. Så jeg mener, at dengang jeg byggede den oprindeligt, der havde den 4 lag, og nu har den 10. Og jeg ved ikke, hvordan vi bedst kan se det. Jeg går ud fra at kravle op ad den her stige, ville være det bedste. Så førhen, sidst i Matrix episode 11, der gav den cirka en guldblok per 5. minut. Og det passer meget godt med, at den lige er lidt over 2 gange så efficient nu. Så det er meget nice, det er meget nice. Men ellers, så tror jeg ikke, der er så meget andet for den her episode, så husk som sagt at smide en kommentar, hvad I synes om det der design til min vase, om der er noget, der skal ændres, justeringer, alt sådan noget. Det er lige nede under videoen, og dernede finder I også en like-knap, som I rigtig gerne må ramme, fordi det gør mig glad. Altså, i Matrix sæson 1, der fik min episode lidt flere likes, så nu gør jeg meget mere ud af de her videoer. Den her video har selv, tror jeg, omkring taget i alt 3 timer med lidt on and off, creative bygge og så videre. Og Mathias spørger, hvordan man laver trap chest. Det er chest plus trip wire hook. Jeg er i nether. Lad mig nu ende den her video, Mathias. Ved siden af hinanden. Jeg kan ikke stave til hinanden. I workbench. Chest i midten. Trip wire under, mener jeg.
Tror. Nå, men i hvert fald. Tak fordi I så med. Husk at subscribe på min Crocs i dag. Og ellers så ses vi bare i Matrix episode 14. Kan I have det? John John.